Igen! Flyver jeg før i mit hoved. Det hjælper nogle gange. Hej, hej. Er du klar? Ja, meget sjovt. Ja, det er dejligt. Klar bag. Jamen, du er simpelthen bare så... Nana, husker du A'et? Hvorfor er han så glad for mig? Jeg ved ikke, jeg kan bare godt lide, at du har åbenbart en god personlighed. Han er bare altid rigtig glad for dig, far. Det man tager positivt. Jeg har hørt, hvis borderkollie ikke kan lide, så er man dårligt med det. Fortsæt! Så du er også godt med. Fortsæt, hey! Det er dejligt at skide. Jeg går helt ind til teorien. Fortsæt! Åh. Får hun lige hævet med sig. Sådan!